Onsdag aften afholdt Integrationsrådet et debatmøde i byrådssalen. Vi bringer her et uddrag. Jamen, så vil jeg godt byde velkommen på Socialdemokratiets vegne til den her høring om integration. Og det er vel og mærket integration i Ishøj. Alle de store forkromede debatter, som foregår på landsplan, dem lader vi ligge lidt her i aften. Og vi har et bredt panel af indledere, som kan belyse emnet, og så er ordet i øvrigt frit efterfølgende. Jeg vil hellere sige, at vi kan præsentere indlederne i den rækkefølge, de får ordet, for ellers kommer I til at se dem to gange i indledningen. Vi lægger ud med formanden for Integrationsrådet i Ishøj, og det er Ole Bjørstorp, og han er også viceborgmester. Værsgo. Ja, tak. Integration er jo et vigtigt spørgsmål her i Ishøj, og vi har startet Integrationsrådets arbejde i Ishøj for ganske nylig, sidste efterår. Og vi går igennem de forskellige områder, vi har inden for Ishøj Kommunes integrationspolitik. Og jeg kan sige, at det er et meget stort og omfattende arbejde, men det er også et meget spændende arbejde. Jeg vil gerne trække et par enkelte ting frem af det, som vi har beskæftiget os med. Selvfølgelig også det, kommunen beskæftiger sig med. Og fordi vi definerede egentlig, hvad integration var for noget. Det var næsten svært at afgøre, men vi fandt jo ud af, at hvis vi kunne nå frem til en god integration, også her i Ishøj Kommune, så betød det, at parterne, først og fremmest de tosprogede selv, skulle arbejde for i det lokalsamfund, som de boede i, og gøre deres indflydelse gældende på den måde, at man forsøgte at være med i de beslutningsprocesser, der var i Ishøj, og på den måde var man med til at præge det, var man med til at præge også det, der foregik i kommunen. Naturligvis foregår det på danske præmisser, det er jo også det, vi har sagt, men i den dialog, og det er jo så nøgleordet i den her proces, i den dialog, der så kan komme i gang, jeg synes egentlig, den er i gang, men den skal udbygges meget kraftigt, så betyder det, at vi ved hjælp af information og oplysning også kan få et godt og positivt integrationsarbejde. Det starter vi sådan set med at gøre. Og det, jeg gerne vil påpege i den her forbindelse, det er, at vi har mange indfaldsvinkler her i Ishøj Kommune, fordi Ishøj Kommune er en kommune, der har beskæftiget sig med det i 20-30 år efterhånden. Og det betyder, at alle områder, mere eller mindre selvfølgelig, er dyrket op inden for integrationsområderne. Vi har et mønster, som vi har arbejdet efter i Ishøj nu i mange år. Det er startet inden for skoleområdet. Det er der, det har været mest synligt. Ikke fordi man har fundet helt de vise sten endnu, men i hvert fald har vi fundet ud af, at hvis det skal lykkes, den egentlige sprogindlæring, som skolerne står for, som videreudvikling af integrationen, så er det en proces, som skal starte meget tidligt, og den skal starte tidligere end skolealderen. Den skal starte i børnehaverne, måske endnu tidligere. Det er det, der er i gang i Ishøj i øjeblikket, i form af børnehavernes sprogstimuleringsprojekter. Vi har også den indfaldsvinkel til det, at den bedste integration måske skabes via kulturen. Forstået på den måde, at det er her i fritiden, at vi får den egentlige dialog, og det er også her, der er udviklet projekter, det kaldes i øvrigt dialogprojektet, således at inden for idrætsverdenen, det er selvfølgelig også gældende inden for andre foreningsområder, at her kan danskere og fremmedsprogede lære at tale sammen. Og det er en meget nødvendig proces i den her forbindelse. Og så er, vil jeg sige, jeg er meget glad for, at vi er ved at udvikle projektet, som vi skal høre lidt mere om i aften, projekt Ungehus, som er et projekt, der har til formål at virke forebyggende på kriminalitet og sætte noget positivt i gang inden for alle områder for de unge fremmedsprogede. Og på den måde får man en klubvirksomhed for de unge, frem for at de skulle færdes her i bycenteret. Projektet er endnu ikke gennemført, men det arbejdes der ret energisk på at få færdiggjort. Så vil jeg sige, at der er selvfølgelig nogle områder, som vi kan se integrationsmæssigt ikke er dyrket så meget op endnu i Ishøj Kommune, og som vi også via Integrationsrådet vil være med til at tage fat på. Det gælder i øvrigt hele området med boligselskaberne og samarbejde med boligselskaberne. Her er der brug for en indsats
For her kan man kombinere stort set alle de områder, jeg har nævnt tidligere, og på den måde også få flere i tale. Ikke mindst gælder det selvfølgelig på ældreområdet. Og en af forklaringerne der er jo nok, at det så ikke har været helt presserende endnu, som et egentligt problem, at ældre også på et senere tidspunkt måske kom i en situation, hvor de skulle på plejehjem. Vi ved, at der skal arbejdes for det. Det kan blive aktuelt meget snart. Det skal selvfølgelig også tages med i en integrationspolitik og i det, der diskuteres her i Ishøj Kommune, selvom indsatsen jo altså tidligere har været ligesom sat på børn og unge, så er det altså lige så vigtigt at fokusere på ældre. Det har vi jo set efterhånden. Jeg vil også gerne sige, når vi så prøver at vurdere de integrationsindsatser og det, der så sker rent samfundsmæssigt, så synes jeg i og for sig, at det er meget positivt, som vi ser i øjeblikket, at der rent faktisk gøres noget ved de problemstillinger, som vi blandt andet har kendt her i Ishøj Kommune. Vi kan se, at hvis en integrationsproces skal lykkes, er det vigtigt, at der bliver anvisningsrettigheder via boligselskaberne i betydeligt større omfang, end der hidtil har været, det hidtil har været tilfælde. Det ligger i øvrigt i det nye regeringsforslag. På den måde er der mulighed for at tage boligsociale hensyn og formål i hele denne her proces. Og det kan vi så se er en vigtig del af det. Så har vi jo også diskuteret spørgsmål om arbejdsmarkedet og hvordan virksomhederne kan komme ind i det her. Det vil jeg gerne slutte min indledning af med at sige, at det er et holdningsspørgsmål, tror jeg, også på arbejdsmarkedet. Det gælder sådan set begge parter, arbejdsgivere og fagbevægelse, at det kan godt være, at der ikke er den helt store positivitet til at få mange flere fremmede ind på arbejdspladserne endnu. Men altså, hvis forudsætningerne skabes, bedre danskkundskaber bliver resultatet, så er det vores opgave via de foranstaltninger, vi sætter i gang, og medvirke til også, at de bedre kan komme i arbejde bagefter. Ja, tak. Tak til Ole Bjørstorp, og rask videre til Asmat Ullas, som er formand for den pakistanske kulturforening i Ishøj. Og en kendt cricketspiller, eller hvad? Nå. Rigtigt. Værsgo. Goddag. Vi har lige fået at vide, jeg hedder Asmat Ulla. Jeg er formand for Dansk-Pakistansk Kulturforening. Det er en forening, vi har med forældre og unge mennesker, som forældre hjælper unge mennesker, og unge mennesker hjælper forældre med forskellige områder. Det kommer vi senere hen til punkt. Og så samtidig står jeg fra en idrætsforening, der hedder Cricketklub her i Ishøj. Det er jeg også formand for. Og jeg har meget at gøre med unge mennesker. Det er næsten hver dag. Jeg har meget faktisk kendskab til unge mennesker. Også med problemer, hvad problemer de har. Og så samtidig, i dag sidder vi her for, vi skal diskutere med integration i Ishøj Kommune. Samtidig så vil jeg sige, jeg sidder også inde i integrationsrådet, hvor er Ole er vores formand. Altså faktisk, Ole har forklaret næsten det hele hos integrationsrådets område. I min anledning, så vil jeg ikke sige ret meget. Det er meget mere, jeg kommer i, når I stiller nogle fornuftige spørgsmål, så vil jeg meget, meget villig til at svare jeres fornuftige spørgsmål, faktisk. Og så giver jeg ordet til videre, for der er ikke ret meget, man skal sige. Faktisk. Okay, men vi håber på nogle fornuftige spørgsmål, og så kommer Ulla Berg, som er formand for Ældrerådet i Ishøj. Værsgo. Ja, tak. Jeg er jo inviteret her for at fortælle om ældreplejen i almindelighed. Og også hos I fremmede af fremmed herkomst, der bliver I også ældre. Dem, der kom i 60'erne og i 70'erne, de er ved at stå på den grænse, hvor de er blevet ældre. Og hvis I nu kunne tænke jer 5-10 år frem i tiden, så bliver der endnu flere, og der kommer pres på vores ældrepleje her i kommunen. Men altså, hvis I, der sidder her i dag, uanset hvor indet I prøver på at holde på jeres kultur med at passe jeres egne ældre derhjemme, så er der visse sygdomme, man kan få, når man bliver ældre, som ikke kan passes derhjemme,
og som kræver en masse ekstra pleje og uddannelse af personale. Man kan blive ramt af forskellige sygdomme, for eksempel ved en hjerneblødning, hvor man mister stemmen, kan ikke tale. Det kræver omgående, at man kommer under en særlig pleje for at genoptræne sin talesprog. Det kan også betyde, at ved en hjerneblødning bliver fuldstændig lammet. Det kræver igen også ekstra træning af specielt uddannet personale. Og en hel del hjælpemidler, som kommunen også er i besiddelse af, og som kan lånes og tages med hjem. Og hvor det uddannede personale så kan hjælpe og med at passe de ældre, hvis de skal passes i hjemmet. Der er også noget, der hedder demens, eller man bliver senil. Det vil sige, at man mister evnen til at huske, hvem man er. Evnen til at finde ud af, hvor man i hele taget bor. Man kender ikke engang sin familie. Man aner ikke, hvilken person man er. Også det kræver en speciel uddannelse. Og så er det jo her, at jeres unge piger og kvinder kommer ind. Der er uddannelse inden for social- og sundhedsvæsenet. Man kan blive sygeplejerske. Og de kommer jo så til at kunne tale det sprog, som I har, så, der kan, så de misforståelser, der vil være imellem vores kulturer, kan blive afrettet og afhjulpet. Men altså også vores eget uddannede personale skal også lære at kunne takle jeres kultur og de sprogbarriere, der eventuelt vil opstå. Og der er jo altså mange altså af jeres ældre kvinder, de har desværre aldrig nogensinde fået lov til at lære at tale det danske sprog, og de kan jo få det temmelig svært, hvis der ikke er noget personale, der kan tale og forstå, hvad det er, de mener. Og det giver jo altså nogle problemer, hvor der kommer ujævnheder med dem. Og vi har jo altså ikke råd til at bygge særskilte plejehjem til jeg er anden etnisk baggrund, selvom det måske, I måske gerne vil have det. Men hvis I ikke lader jeres unge piger få en ordentlig uddannelse, så kommer der altså til at se meget sort ud for jer, fordi så har vi ikke nogen, der kan hjælpe jer rigtig med jeres sprog og med den rigtige pleje af jeres ældre. Og det var faktisk... Jo, jeg vil også lige sige... Unge mænd kunne jo også blive uddannet, fordi der er jo også behov for dem. Der kan jo være, at altså, der er nogle mænd, der ikke vil passe sig af en pige. Og så er de unge mænd jo der til at kunne overtage det. Du sidder og griner dernede, siger, at det skal du altså ikke gøre. Men altså, det kunne måske være en fordel også, at nogle mænd blev så uddannet inden for sygeplejen og social- og sundhedsvæsen. For det har vi altså også danske mænd, der gør. Tak. Jamen tak til Ulla Berg, og rask videre til de unge. Karim Baglum fra projekt Unge Husforeningen. Værsgo. Tak. Først og fremmest vil jeg sige velkommen til Mogens. Jeg vil sige mange tak for, at du har inviteret os herop, og for, at vores Ishøj-borgere kan få lov til at lytte til de unge mennesker. Som sagt formand for Foreningen Ungehuset. Og Foreningen Ungehuset er en virksomhed, som gerne vil løse nogle af de problemer, som vi har i den såkaldte integrationsproces. Der skete det, at der kulminerede nogle ting her på Ishøj Bytorv. Der var noget uro i centret og en masse borgerfølelse udtrykket, hvilket vi også er meget imod. Det gik hen til, at man indførte en politiindsats, hvilket vi følte var en mislykket politiindsats. Politiet løser ikke sociale problemer, og slet ikke over for unge mennesker, der ikke har samme respekt for politiet, som de har for deres ældre brødre, eller deres ældre fædre, eller ældre pædagoger. Det vi gjorde, vi følte os overset, så vi inviterede kommunen til en dialog. Vi sendte en ansøgning på opfordring på, at vi gerne vil have den her snak. Vi vil være med til at løse det her problem, som der så foregik. Vi sendte en underskriftindsamling,
som bestod af 115 underskrifter. I og med de selvstændige indehavere fra Ishøj Store Torv. Vi gjorde det. Vi kom i dialog med Ishøj Kommune. På opfordring fra borgmesterens side blev vi opfordret til at oprette en forening, hvor vi så stod stærkere. Vi dannede en bestyrelse med mig som formand og med hjælp fra viceborgmesteren og et byrådsmedlem og en kommunal ansat. Vores mål er at få de unge ud af Ishøj Bytorv, Ishøj Stortorv, som de fleste også ønsker. Men det kræver så, at de skal have et ståsted. Det kræver så, at de skal hjælpes i gang. Fordi de klubber, der er i Ishøj, de er fra en målgruppe, der kun er fra 13 til 18 år. Et individ på 18 år, som ikke rigtig har noget at foretage sig, ender på Ishøj Stortorv, hvilket vi gerne vil hjælpe ham med. Vi ønsker et multietnisk ungehus, hvor både drenge og piger er meget, meget velkommen. De midler, vi vil gå ind og støtte dem med, det er, vi vil give dem noget erhvervsvejledning, uddannelsesvejledning. Vi har kontakt til en fast socialrådgiver. Vi vil have kontakt til Ishøj Nærpoliti. Vi vil have kontakt til Kloster Politi. Vi har kontakt til en SSB-koordinator. Hvilket gør så, at den unge, som har de problemer, han står med, og som er overladt til sig selv, vi ved præcis, hvem de unge mennesker er. I stedet for, at de bare overlader til sig selv, vil vi så gå ind og hive fat i dem og sige til dem, hvad er jeres problem? Vi må indse, at der er nogle mennesker, der har nogle adfærdsproblemer og noget kontaktbesvær. Dem kan man ikke bare overlade til sig selv. Vi vil have fat i det enkelte individ og sige til ham, hvad har du brug for, og hvad kan vi hjælpe med? For så at få den enkelte på rette spor. Resultatet kan eventuelt blive, hvilket vi håber på, er, at den enkelte individ har nemmere ved at integrere sig i det danske samfund. Det enkelte individ vil begå sig på almindelige præmisser som alle andre danske borgere. Han skal uddannes, han skal i arbejde. Det er en form for integration. Det enkelte individ står stærkere her. Han vil føle sig accepteret. Han er ikke efterladt til sig selv, som de er lige pt. Vi arbejder på, en af vores store mål er at indføre et gadeplansprojekt, hvor vi vil gå hen og blive inviteret til at holde en masse foredrag og fortælle, hvem vi er. Fordi folk har nemmere ved, specielt unge indvandrere, har nemmere ved at snakke med os og respektere os. Og det ændrer samtidig også deres idolbillede. For det kan godt være, at de her store, stærke drenge, som de havde set til engang, jamen de ville også gerne være ligesom dem. Dem, der var op og slås med politiet. Dem, der havde et had til politiet. Det ændrer så også de unges rollemodeller. De går hen og ser, at de ældre, de kan sgu også noget andet, end at bare at blive anklaget for en masse ting, som muligvis har eksisteret, men det passer ikke alt det, de er blevet anklaget for. Resultatet med vil blive en faldende kriminalitet i Ishøj. Arbejdsløsheden blandt unge, både danske og folk med etnisk baggrund, vil også falde. Vi vil ændre holdningerne hos de unge mennesker. Vi har haft forskellige møder med de forskellige ungdomsklubber, som bakker os meget op omkring det her. Fordi de står i et problem. De har uddannet pædagoger, men de kan aldrig nogensinde komme ind på den enkelte individ, så langt som vi kan. Vi har prøvet med et forsøg. En af de ældre her har været nede og arbejde i Viben Malklub i 14 dage. Og det gik så hen og viste sig, at folk havde et helt andet holdningsbillede. Folk kunne godt finde at opføre sig ordentligt. Folk kunne godt komme hen og formulere et spørgsmål og stille den ansatte og sige til ham, ved du hvad, jeg har det sådan og sådan og sådan. Det har så vist sig, at klublederne fortæller os, at vi har brug for jeres hjælp. Og vi gør så det, at vi stiller med vores fulde kraft til rådighed, men det kræver så bare, at vi bliver accepteret med den her hjælp, vi ønsker at give. Og det løser så en masse ting ved, at vi begynder at snakke om tingene sammen. Det nytter ikke noget, at en masse mennesker bliver anklaget for noget, og
Der er aldrig nogen, der stiller sig til forsvar, men med den her dialog, tror jeg så, at processen vil nå langt. En anden ting, vi også gerne vil arbejde med, det er, man oplever et stort problem med nyankomne indvandrere. Og med det, med dem mener jeg, det er dem, der lige kommer til landet og lige er blevet gift herop. Hvor står de hen? De bliver sendt på en sprogskole. Og hvad så? Der har vi så tænkt os at oprette et netværk, der giver dem den rådgivning, hvor de kan basere sig på samme præmisser og begå sig i et dansk samfund og vide, hvordan det er egentlig at komme til Danmark. For så meget lærer de ikke på en sprogskole. De lærer måske at snakke dansk, men det er ikke nok. De skal vide, hvordan de skal begå sig. Vores mål er også, at vi skal have et netværk. Det skal bestå af arbejdsgiverne her i Ishøj, skoleinstitutioner og de videregående uddannelser, skolevejledere. Folk må indse, at de her mennesker her, der er sgu noget i dem alligevel. Man skal sgu lukke øjnene op for dem og så sige velkommen. Det vil sige, at det skal være en gensidig integrationsproces. Vi skal prøve, og I skal også prøve at tage imod os. Fordi der er behov for det her. Det er det eneste sted, man når langt med. Jeg siger tak.